Velkommen til. I dag der skal vi hjælpe, hvordan man fjerner en irriterende kollega fra din arbejdsplads. I kender alle den type, der kommer til møderne og spiser alle de wienerbrød. Og hver gang man kommer ud i køleskabet, ja, de har drukket den yoghurt. Den kollega skal altid være Mosse Rasmus. Men jeg har løsning. Bjarne, kom lige herover, du skal hjælpe mig med noget. Ja, hvad er der? Den billede skal flyttes. Jeg siger, vi skal flytte den ned. Jeg siger op. Så siger du det. Ah, pis, mand. Chef. Bjarne, han siger op. Sådan. Det er ikke så svært. Følg med igen i næste uge, for der skal vi fjerne en gattesælger, kunne vi hjælpe af en slibesten og fire skruer.